What the fuck? Ikke noget i orden! Hvor fanden er koncentrationen? Hvor er den lyst til, at du vil have stoppet min mand? Hvad fanden er det for noget? De spiller rundt ind under 3 meteren, mand! Vi laver ingen frigas! Vi gør ingenting! Hvor fanden er koncentrationen? Hvad fanden er det for noget?